Jeg har YouTube. Ja, her. Nu vil jeg gerne vise jer, hvordan man laver sådan et kanonslag ud, sådan en heksehyl her. Og jeg har taget det, jeg tager det her heksehyl her, så tager jeg det her. Smider jeg det, sådan det bliver helt fladt. Helt fladt her. Som I kan se her. Der. Så tager jeg det sådan her. Bøjer jeg det her. Så det kommer til at se sådan her ud. Og så bider jeg også lidt her. Sådan hovedet ikke komme ud. Så tager jeg noget tape. Ja. Og så taper jeg det rundt om her. Sådan her. Så tager du bare din lighter, hvis du har en zipperlighter, eller hvad du har. Jeg har en zipperlighter her. Ja. Så tager du bare her, og så og så ind til den tænder, så lige når den er tændt. Lige når den er tændt, så tager du den. Altså når du kan se, at der kommer de der gnister ud, så tager du, så smider du den bare. Og jeg vil give dig et godt råd, at du har briller på. Og hold dig for ørerne, for det her, det kan sige kraftet med bange. Jeg tidligere på dagen her lagde jeg det ned i sådan en mint tyggegummipakke ud af plastik, og der sprang den altså bare. Pow! Motherfucker!